pænt og ryddeligt hjemme i dit skur, ikke? Nej, men jeg kan finde tingene. Nå, okay. Men du er også den eneste, der kan finde det. Men så kommer der noget nu. Han har kommer nu. Det har han. Så Og der bliver ikke rodet. Nej, det gør der ikke. Jeg har mange bunker. Jeg ved nogen, har du ikke en kæreste? 2 kærester, 3 kærester, eller? Jo, men Nu skal du altså huske på, at der er lyd på her jo. Vi optager dig. Så pas nu på. jeg har jo fuldstændig koldt. Jeg bruger til at gøre det, så jeg sidder inde i varmen imens fjernsynet kører og computer kører. Så kan jeg sidde og følge med i det hele. det er lige meget med at optage det der. Nej. Det er jo alligevel. Ja, det var ikke så. Ja, men på et eller andet tidspunkt, så lykkes det at gemme det. Det håber jeg da ikke. Jeg har noget af det billede, hvor han hænger over i godt og slettet det. Nej, ikke billederne. Kun filmene. Det er Vagn, der hænger derovre. Han hang over i... Det skal være for andre, ikke? Ja, hvem skal... Hvis du er det til at flyve ham med i dag? Han kom flyvende lige mod ham, og så blev sådan. Så kommer han ikke. Det ved jeg heller ikke, hvad han hedder. Vi kalder ham bare Stig. Stig?